Urin er, hvad der er tilbage, når dine nyer har renset dit blod. Urin samles i blæren. Det er ikke godt for dine nyer, hvis din blære ikke bliver tømt regelmæssigt. Det er derfor, du skal tømme din blære. Du skal måske gøre det hver tredje, fjerde time. Du skal aldrig skynde dig, når du skal tømme din blære. Der må ikke være noget urin tilbage, fordi det kan give dig en blærebetændelse. Denne film viser dig hvordan du skal tømme din blære. Det er ret let, bare du har lært hvordan. Start altid med at vaske dine hænder med vand og sæbe. Glem ikke dine tommelfingre. Tjek at du har alt, hvad du skal bruge før du går i gang. Du skal bruge et kateter i den rigtige størrelse. Du skal muligvis også bruge noget mild sæbe og nogle vatrondeller. Start med at fjerne det klistermærke, der dækker det sted på pakken, der kan klistre. Pres det område af pakken, der kan klistre fast på et rent sted. Det er vigtigt, at pakken hænger lige ned, og at den er nem at få fat i, når du er klar. Åbn pakken ved først at trække ud i ringen og derefter ned. For ikke at spille væsken inde i pakningen, skal du stoppe med at trække, når du kan se hele den farvede konnektor. Træk dine bukser ned, så du nemt kan komme til dit urinrør. Hvis du kan, så prøv altid at tisse, før du tømmer din blære med et kateter. For at forhindre bakterier i at komme fra urinrøret op til din blære, når du bruger kateteret, skal du rense dit penishoved grundigt, men forsigtigt. Træk forsigtigt forhuden tilbage og vask penishovedet. Afvask én gang i døgnet eller ved synlig forurening. Vask i en rund bevægelse. Start i midten og arbejd udad. Du må kun bruge hver vatrondel én gang. Du skal stadig holde forhuden tilbage, og dit tøj må ikke røre penishovedet. Tag kathedret ud af pakken. De første 5 cm efter konnektoren er ikke glatte, så det er nemmere for dig at holde fast. Lad ikke kathedret røre noget, før det indføres i urinrøret. Hvis det rammer vasken, din hud eller dit tøj, kan det blive snavset og give dig en blærebetændelse. Hvis kathedret rører noget, skal du smide det ud og bruge et nyt. Hold din penis opad og ind til maven. Det giver dit urinrør en U-form, hvilket gør det nemmere at indføre katedret. Tryk let på penishovedet med dine fingre for at åbne urinrøret, men vær forsigtig med ikke at klemme for hårdt, da dette kan forhindre katedrets passage gennem urinrøret. Det er nemmest at indføre katedret, hvis du slapper af. Skub langsomt og forsigtigt katedret op i urinrøret. Det er vigtigt, at du ikke rører ved selve katedret, men holder på konnektoren under indføring. Bliv ved med at skubbe. Du vil føle lidt modstand fra din lukkemuskel. Det er helt normalt. Bliv ved med at skubbe, indtil urinen begynder at løbe. Indfør endnu et par centimeter. Når urinen stopper, skal du rette dig op for at sikre, at der ikke er mere urin tilbage i blæren. Træk derefter langsomt katedret ud. Hvis urinen begynder at løbe igen, skal du vente lidt og så trække lidt mere ud, eventuelt mens du drejer katedret langsomt. Vent lidt og træk ud igen, indtil katedret er helt ude eller til der ikke løber mere urin. Så får du tømt din blære helt. Når du er færdig, kan du smide både kateter og pakning i skraldespanden. Du må ikke skylle det ud i toilettet. Slut af med at vaske dine hænder. Vigtigt! Oplæring i katarisation skal altid foretages under tilsyn af sundhedspersonale. De instruktioner, der gives i denne film, er kun tiltænkt som opfølgning på den rådgivning, som du allerede har fået eller vil få. Når du er ny katheterbruger, ved vi af erfaring, at der især i starten kan være udfordringer med at få ens hverdag til at fungere. Der kan være spørgsmål og bekymringer, som kan være rare fortalt om, efter at du er blevet oplært på hospitalet. Jeg hedder Anne. Og jeg hedder Linda. Vi er begge sygeplejersker, og vi har lang erfaring i at vejlede omkring det at anvende kateter. Vi taler dagligt med mange forskellige mennesker, der bruger kateter hver dag. Vi vil rigtig gerne hjælpe dig med at skabe tryghed, så du kan komme godt fra start. Vi tilbyder individuel telefonisk rådgivning, som vil støtte dig i den første tid. Det kan være alt fra rådgivning omkring, hvordan du skaber gode rutiner, hvordan du får din kateter leveret, eller hvordan du forebygger urinvejsinfektioner. Vores rådgivning det er altså et supplement til den gode vejledning, du har fået på hospitalet. Du tilmelder dig nemt og hurtigt på vores hjemmeside. Kateter.tum eller ringer til os på telefon 49 11 12 13. Vi glæder os til at høre fra dig.